Union er på vej mod afslutningen. I dag underskrev Grækenland og Makedonien en aftale, der omdøber Makedonien til Republikken Nordmakedonien. Σήμερα λοιπόν κάνουμε αυτό το πρώτο βήμα προς αυτό το μέλλον, ένα βήμα γενναίο, ιστορικό. Striden om navnet Makedonien har varet siden Makedonien erklærede sig for en selvstændig nation for snart 30 år siden. I begge lande er der modstand mod aftalen, og den mangler stadig at blive godkendt af både de to landes parlamenter og ved en folkeafstemning i det, der altså fremover formentlig skal hedde Republikken Nordmakedonien. Gordisme zato što se objedinivme okolo rešenje na jedan spor koji ne deleš.